Ja, så er vi ved at være klar til at komme videre her fra Sihanoukville. Og jeg venter lige på Jesper. Og så går den ellers mod Nationalparken, og der håber vi på at finde noget at bo i. Det er kun 30 km, men lykkes det ikke, jamen så skal vi så yderligere 100 km ud af. Og derefter så har vi kun to etaper mere på hver cirka 30-40 km. Så nu er det bare med at tage det langsomt, så vi er klar til at komme til Vietnam den 10. Men det har været hyggeligt her, og men nu er det også rigeligt. Det er en badeby. Nu mangler vi bare lige at få Jespers cykel pakket, og så går det ellers derudad. Ja, så er vi ved at holde op ad bjergene på vejen ud af Sihanoukville. Og vi kørte først ved 9:30 i dag, fordi vi ikke skal så langt, og det viste sig så nok at være lidt en fejl, fordi at vejen den fører ned til deres eneste containerhavn, så vi har haft temmelig mange lastbiler på nakken her, og jeg skal lige have skiftet noget gear her, tror jeg. Der var lige en ule. Og lastbilerne, de larmer, og deres udstødning, det er næsten ikke til at trække vejr. Men nu går det igen nedad, og vi er på vej mod Nationalparken. Hallo. Hallo.